Dig som præsident, det bliver sejt. Så får vi lov til at gå i frokostpausen, store gangskabet og masser af gymnastikfritagelsessæder. Og så har du emnet til de næste artikel. Selv nok. Men jeg er nervøs for præsidentkampagnen. Hvad bekymrer dig? Det er skolevalg. Luk dem færre lektier, og stemmerne vil vælte ind. Hej, jeg er Cody Herman. En mand af folket. Jeg vil bede jer stemme på mig, for jeg ved, hvad den her skole har brug for. Den har brug for herlig mand. Cody, vi kender hinanden. Det siger du ikke. Jeg var din medredaktør for Teamplader. I har organiseret et afskedsgilde. Der er ikke rigtig noget, der ringer. Hvem ville der var vild med dig? Jeg har aldrig været vild med dig. Sikkert. Men jeg kan da i hvert fald regne med din stemme. Jeg stiller selv op til valget. Outsider. Nå, men held og lykke for en anden plads.